Hej, velkommen til den næste video her, hvor vi skal lidt videre med vores script. Og man kan sige, en af de store ting her er, at vi egentlig skal se, om vi kunne komme frem til, om vi kunne omdanne vores script, som vi er i gang med, til den her commandlets opbygning, hvor vi ser sammensætning af, hvad det hedder, af udsagnsord og navneord. Udsagnsord plus navneord, eller bindestreg. Navneord, som vi har hele tiden har siddet. Kan vi lave vores script, så vi får den her sammensætning, ligesom PowerShells egen kommando er opbygget? Og det kan vi nemlig, og det er her PowerShell er rigtig stærk også. En af, og det er det, vi skal se, hvordan kan vi få opbygget. Man kan få rigtig meget hjælp ind i vores ISA, fordi ved at taste Ctrl-J, så får vi mulighed for at få hjælp til at opbygge forskellige scriptblokke og så videre, så det skal vi bruge rigtig meget, mens vi gør det. Og man kan sige, vi skal se lidt på også, hvordan kan vi bruge nogle funktioner i forhold til opbygningen af det her. Det er også vigtigt egentlig at huske at dokumentere. Dokumentere. Husk også at lave noget test og validering igennem dit script. Man kan sige, der har vi egentlig noget fejlhåndtering indbygget, som vi måske kunne gøre brug af. Fejlhåndtering, noget sådan hedder try catch. Og man kan så sige, jamen, hvordan kører vi lige det her, som de der commandlets. Det vil vi ind og kigge på. Så det er det, vi lige skal bruge de næste minutter på. Så lad os komme stille og roligt i gang med at omdanne det tidligere lille script til sådan en commandlet her. Se, inden vi går i gang med at omdanne det her script til en commandlet, så kunne det være godt at gå i gang med at kigge på, hvad er en funktion. Og vi kan lige prøve at tage, nu trykker jeg Ctrl-J, og så kan vi egentlig lige se, der er rigtig mange ting hernede her. Vi kan nok og vi lander lige på funktion der. Tager enter der, og så får vi en funktion op. Og funktion er egentlig noget, der gør en blok af noget kode, som vi kan genbruge i vores script. Og det bruger man rigtig meget. Og commandletten bygger også på det, så det vender vi tilbage til. Man kan sige, at den findes i forskellige variationer. Fra en mere simpel en til, vi kan prøve at lave den første, der hedder min besked funktion, og så skriver vi bare her ind i den. Man kan sige, man kalder funktion ved navnet, som er min besked, og så indholdet er mellem tuborg-klammerne. Så vi skriver lige write host. Hello skriver vi så, ikke? Og man kalder så sin funktion, den skal ligge øverst i koden, og så bruger man sin koden, så skriver man det kode også, hvor man kalder sin funktion nedenunder. Så nu skriver jeg egentlig bare her min besked, og den kan jeg fuldføre. Og hvis jeg kører den her nu, jamen så kan jeg se, så indlæser den funktionen, og dernede, hvor jeg kalder funktionen, jamen der eksekverer den så det, der står i den kodeblok. Så kan vi gøre den lidt mere avanceret, som vi så, hvis vi lige tager den næste funktion. Vi kan lade den stå her med de her parametre, og så kan vi prøve at sige, jamen jeg vil egentlig gerne skrive for det her. Der har vi en funktion, som indeholder to parametre, så jeg kan egentlig sende noget ind i funktionen. Så nu lige skriver write host igen. Så kunne vi prøve at sige, jamen kan jeg ikke lægge de to tal sammen og skrive dem ud? Og det kan jeg godt. Så jeg lige gør sådan der ind i en parentes, så kalder jeg, siger jeg lige $param1. Og jeg tænker plus par. Hvorfor vil den ikke slå det op automatisk? Er der noget, jeg har tastet forkert? Det tror jeg, det synes jeg ikke, der. Param2. Og også lige dollar på, selvfølgelig. Sådan der. Det kommer også der. Yes. Så nu tager vi de to parametre, der bliver sendt ind i min funktion, tager jeg her og lægger sammen og udskriver til skærmen. Så
Nu prøver jeg at gå ned under min besked, og så kalder vi my function. Den skal jo så have de der to parametre på, og der kan jeg skrive 22, og kan jeg bare skrive mellemrum 33. Må ikke det skulle give 55? Så hvis jeg kører det her script nu, så får jeg først min besked, hallo på det her, og så kalder jeg nu min funktion, kaster de to tal op i parameter 1, parameter 2, og lægger dem sammen og skriver ud til skærmen, der giver 55. Så det er også en måde at arbejde med det på. Den næste måde, man også kan gøre, hvis vi lige tager funktion igen, så kan vi prøve at kalde den talsum en gang, og jeg vil have tal 1, og jeg vil have tal 2, hvor man kan altså også initialisere, hvad er det for nogle typer, så jeg kan skrive int herop for integer. Hvis det var string, så skriver jeg selvfølgelig string osv. Og det kan også være en god måde at arbejde med de her ting på. Så kan jeg vælge at sige, jamen jeg vil egentlig gerne i en sum lægge de her to tal sammen. Så jeg siger $tal1 plus tal 2. Så kan jeg returnere værdien af de to tal, der er blevet lagt sammen. Så jeg siger bare return sum. Så returnerer den her funktion, når jeg kalder den, så skal jeg sende de to tal med. Så bliver de lagt sammen, og så returnerer jeg sum. Så nu får jeg måske mulighed for lige pludselig at sige write host. Lad os prøve at bruge 10 og 5. 10 plus 5 er lige med, ja, hvad er det lige med? Og der kan jeg nu kalde min funktion, og husk, at det kan jeg altså lige gøre med sådan, hvis jeg skal have noget ind i en tekst. Her kunne jeg jo så kalde en variabel eller et eller andet i stedet for, men nu kalder jeg altså min funktion. Så vi kan prøve at sige talsum, og prøv at lægge mærke til, at man kan skrive bindestreg, og så kan man få tal 1 op, og så kan jeg skrive 10, kan jeg skrive tal 2, og skrive 5. Så nu kalder den her funktionen returnerer summen af de to tal, og skulle gerne skrive det i vores write host her. Lad os prøve at køre den, og se om vi får, hallo, 55 og 15. Og det gør den. Hallo, 55, og teksten, 10 plus 5 er lige med 15. Så det er måden, vi kan bruge funktioner på. Hvis jeg skal give et eksempel på noget, hvor jeg, som jeg nogle gange vil bruge funktion, så kunne det for eksempel være, at, og den kopierer jeg bare lige ind her en gang. Det kunne for eksempel være, at jeg vil skrive noget til eventdoggen ned igennem et script. Så kan jeg flere gange, i stedet for at skulle skrive al den her kode her hver gang, og det kunne være mere avancerede ting, der skulle indsættes og behandles af nogle data eller andet. Jamen så kan jeg egentlig have lavet min egen funktion, der hedder write my event. Og bare noget tekst, jeg sætter ind i message, det er den eneste variabel, der er. Det ryger ind og bliver så skrevet til den her applikationslog nede i Windows-systemet. Så det kunne være en måde at arbejde med funktioner på. Men se, det, der måske er vigtigt her, det var, at vi har et eksempel på commandlet her, hvordan den er opbygget, og der er en masse indhold i det forslag, den kommer med. Men hele commandletten er altså bygget op på sådan en funktion, og det er den, vi vil prøve at se, om vi kan implementere hen over vores script, for at få den til at ligne sådan en funktion eller en commandlet. Og det kan være, at jeg lige skal kommentere de her tre begin, process og end, som står her, inden vi hopper videre, for man kan sige, det er sådan rimelig relevant også for vores forståelse af, hvordan virker sådan nogle commandlets. Så hvis vi lige skriver her, commandlet, så inde i funktionen,
der ligger de tre her, begin, process og end. Og det er sådan, så kan I nok huske, når vi arbejder hen over pipeline, så nogle gange så bliver der kastet flere objekter, som vi behandler i pipeline. Og det, der er vigtigt med begin og end her, det er, at de vil altid kun blive behandlet én gang, hvis nu man har det. Vi fjerner dem om lidt, for vi bruger dem ikke så meget lige i de små, simple ting, vi gør her. Men process, den vil behandle antal gange i forhold til antal af objekter. Det kan være meget godt at vide, hvorfor er der lige de her tre, begin, process og end. Ja, så skulle vi implementere det hen over vores script. Så starter vi med function her. Og lige får sat de klammer udenom. Husk at formatere. Så vi lige hiver det et stykke ind. Så vil vi måske også lige have de her begin og end process med. Formatering i det også. Og vi skal jo selvfølgelig også lige slutte det. Igen her, og det kan være pænt nok lige at få det ind der. Så nu har vi en funktion i den her commandlet struktur omkring vores kommando. På det script, jeg ændrer det en lille smule, fordi vi henter både nogle operativsystemsinformationer og nogle diskinformationer for de her VMI-objekter. Men hvis vi indlæser det nu, så kan vi se, at der sker ikke rigtig noget. Så hvad er det, vi har fået ud af det? Vi har faktisk indlæst det her MyScript, og det skulle måske hedde MyTool, fordi vi har nu indlæst de her funktioner til hukommelsen. Så nu kan jeg faktisk skrive get comp info, få mine parametre på, computer name, skrive localhost, og kan køre det i forhold til de informationer, jeg gerne vil have ud af det. Så det var første step på at få vores commandlet til at virke med den funktionsopbygning, som der var, eller commandlets struktur omkring det her script. En af de andre vigtige ting, som der er også er i forbindelse med opbygningen af vores commandlet eller funktion, det er selvfølgelig også, at vi husker at kommentere ind igennem vores script og vores kode. Så husk at kommentere på de forskellige ting, og være noget med at beskrive det ned igennem den her kode. Der er også i forbindelse med den her, og det så vi jo over i strukturen, en mulighed for at lave sådan en hjælpefunktion, altså i forhold til den standard, som vi ser på vores commandlet. Så det kan vi også indbygge i vores commandlet her, som vi selv er ved at lave. Og nu har jeg gjort den klar her i forhold til vores get computer info script her, hvor jeg lige har skrevet en kort, som synopsisen er, kort beskrivelse af, hvad den gør. Description er den lange beskrivelse, og så kan vi også putte nogle eksempler ind og så videre, se nogle forskellige ting omkring hvordan vi arbejder med at indsætte kommentarer. Så hvis vi prøver at gemme den igen, køre den, og så kunne vi prøve at sige get help på den her get computer info. Og vi skal måske lige have den fulde, fordi så får vi det hele med. Der kan vi nemlig se, at vi også får eksemplerne med, som vi lige har lavet. Så vi begynder at have sådan en hjælpestruktur. Og der er simpelthen også en syntaks, som lige hjælper os til at få den hjælp med, som vi har brug for. Så hjælpefunktionen, kommentar i vores script, jamen vigtige ting også at huske at sætte med her. Med det tror jeg, at vi vælger lige at dele den op i en video 2,
Så den er ved at blive lidt lang, så vi tager bare og arbejder videre med vores commandlet i den næste video.